Hvad så sammen? Velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag, der er jeg i live først af alt. Hold da kæft, jeg har godt nok været lang tid væk fra kanalen, føler jeg. Og i hvert fald bare lang tid væk fra jer, på grund af, at jeg har ligget syg. Men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Det bliver en rigtig anderledes video i dag, på grund af, at og jeg så for nogle uger siden en reklamefilm, hvor at de ligesom interviewer nogle piger og kaster lys på det her emne med, hvornår er man god nok, og hvornår er det, man ikke føler sig god nok. Det bliver en meget uperfekt video i dag, fordi jeg vil også gerne udnytte det her med, at jeg har en platform, og jeg har nogle følgere, der lytter til min stemme, og jeg vil sindssygt gerne også bruge den her kanal til at hjælpe jer selvfølgelig, og også vise jer, at der ikke kun af makeup og tøj heroppe. Der er også rigtig mange andre tanker, som jeg ved, at vi, eller som jeg er ret sikker på, at vi deler. Fordi jeg tror altid, at vi kender det her med, at man ikke føler sig god nok, og at man er usikker på sig selv og sådan noget. Og jeg tror bare gerne, at jeg vil gøre det, jeg kan for at hjælpe. Det er ikke fordi, at jeg kan være jeres veninde, eller jeres mor, eller en psykolog, eller en rådgiver. Jeg er en YouTuber, jeg er en helt normal pige, der sidder her på sin seng, og formentlig deler de samme tanker og følelser som jer. Og jeg kan ikke svare på alle jeres beskeder, så derfor laver jeg netop en video om det her. Fordi at så kan I gå ind og se den her video, fordi nogle gange, så er det bare rart, at der også er en anden, der har de samme tanker. Jeg skrev sådan lidt ned, hvad de her piger siger i videoen. Og det er meget sådan noget: jeg føler mig ikke god nok, når jeg er alene. Jeg føler mig ikke god nok, når jeg skal møde nye mennesker. Jeg føler mig ikke god nok, når jeg skal sige fra. Jeg føler mig ikke god nok, når folk vælger mig fra. Jeg har mega svært ved at trække vejret på grund af sådan noget. Jeg føler mig ikke god nok i klassen, når jeg ikke har nogen ved mig. Og jeg føler mig ikke tilstrækkelig nok. Jeg kan med 100% sikkerhed sige, at jeg har haft de her tanker og har dem stadig. En gang imellem. Det her med at føle sig god nok og at arbejde hen imod at få den følelse, det er en kæmpe, kæmpe proces. Og det sker ikke på en dag. Så derfor skal vi bare i dag snakke om sådan, hvordan det er. Og hvornår jeg ikke har følt mig god nok, og hvornår jeg ikke føler mig god nok. Jeg begyndte faktisk at tude mega meget, da jeg så den der reklamefilm. Fordi at det rammer mig så hårdt at se de her piger blive så påvirket af den her følelse. Også fordi, at jeg sidder og tænker, hvornår starter det? Og det snakkede jeg meget med min mor om det her. Fordi at hun sagde, at hun tror, at det handler meget om det her med, at før vi kommer i puberteten, sådan måske lige der, altså det er jo forskelligt, hvornår folk kommer i puberteten, men måske lige sådan, før man er 12-agtig, så er man meget sådan, så lever man bare, så er man sådan, om nu spiser jeg noget, og nu har jeg lyst til at spise, og det gør jeg, nu leger jeg, fordi det har jeg lyst til. Det er ikke fordi, du tænker over din eksistens som sådan, du gør bare ting, du har lyst til. Men lige pludselig, når vi rammer den her sådan pubertet og sådan noget, så er det som om, det går op for os sådan, hey, vi eksisterer, wow, der er andre mennesker, der eksisterer. Hvordan ser jeg ud? Hvad tænker han? Hvad tænker jeg? Og jeg tror bare lige pludselig, at det er som om, det slår klik, og vi bliver meget bevidste om, hvad andre tænker om os, hvad andre synes om os, og hvornår man så er god nok. Og jeg har jo stået lidt sådan i begge situationer. Hvis I har læst min bog, så ved I, at jeg både, det kan vi lige godt sige sådan fuldt ud ærligt, sådan lidt har været den populære pige i klassen, men det har så også været 180 grader til, at jeg ligesom var ikke mobbeofferet i klassen, men jeg var den, der blev holdt udenfor. Det her med ikke at føle sig god nok, når man er alene, det kender jeg altid, og jeg forstår det 100%. Og jeg forstår det så meget, hvis der er nogle af jer, der sidder derude og har det sådan. Fordi det er svært. Det er svært at finde ro i sig selv. Og nogle gange, så tror jeg, at vi søger efter en person, der ligesom skal fuldende os. Og jeg tror, det er fordi, at vi har en eller anden idé om, at hvis man har en person, der står ved dig og står ved din side, så er du mere tryg. Og det er jo egentlig også rigtigt nok. Det er meget mere trygt at have en, du kan støtte dig, og være en, der ligesom vil redde dig. Jeg er nu nået til det punkt, hvor at jeg har det rigtig godt i mit eget selskab. Og det, der har hjulpet mig, har faktisk været sådan noget som at tage ud og shoppe alene. Og ligesom givet mig selv lov til en dag, når jeg har kedet mig og har været alene. Så nogle gange så stresser jeg over sådan, og måske kan han være sammen, måske kan hun være sammen, og jeg gør dit og dat. Men nogle gange så bliver man nødt til lige at sådan trække vejret, sætte sig ned og bare være alene. Fordi at du bliver nødt til at lære dig selv at kende og finde ro i dig selv, før du kan finde
før du kan føle dig god nok. Men når det så er sagt, så er jeg stadig fucking usikker, når jeg er alene i offentligheden, eller hvad man siger. Der var en, der sagde i videoen, jeg føler mig ikke god nok, når jeg skal møde nye mennesker. Sådan har jeg det 100%. Nu er det her YouTube blevet meget, meget stort, og vi bliver inviteret, rigtig mange af os YouTube bliver inviteret til events og lanceringer og alle mulige nye ting og sager. Og der er nogle super cool mennesker med til de her events, og jeg føler mig så lille, når jeg tager til sådan nogle her ting. Og så er der sikkert nogle af jer, der tænker, det forstår jeg godt, Astrid. Og så er der nogle af jer, der tænker, what the fuck, Astrid, du er mega nice. Det skal du slet ikke føle. Men det er egentlig bare for at sige, at selvom I måske har en anden idé om, at jeg er mega sikker på mig selv, og bare kører derudaf og har nice makeup og alt muligt fis, så bliver jeg stadig mega usikker, når jeg er alene. Der var også en anden, der sagde i videoen, jeg føler mig ikke god nok, når jeg ser fra. Og den her, synes jeg, var så vigtig at få med, på grund af, at det rammer bare så meget, at man ikke føler sig god nok, når man siger fra. Det gør mig fucking ked af det at høre, at der er nogen af jer, der har det sådan. Eller ikke nogen af jer. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har det sådan. Men hende her i videoen sagde det i hvert fald. Jeg tror, at vi mennesker er rigtig gode til at give under for gruppepres. Og ikke nødvendigvis, fordi der er en, der står og siger til dig sådan, hey, du skal gøre det. Men jeg tror bare sådan nogle gange, så er det bare den der følelse, du får en eller anden vægt på skuldrene om, at du skal gøre noget, som alle andre gør, og du ikke kan sige fra og sådan noget. Og det gør mig mega, mega ked af det. Fordi hvis der er én ting, jeg synes, der er vigtigt, så er det dig. Det er dig selv. Og det er dine følelser, og det er dine tanker, og din mavefornemmelse. Og hvis der er noget, du ikke synes, der er ok, så er det ikke ok. Og så skal du sige fra. Og så er det lige meget, om der er nogen, der bliver sure på dig og siger sådan, what the fuck, du er kedelig, eller what the fuck, I don't know. Jeg ved ikke, hvad situationen skulle være. Altså, hvis det var sådan noget, lad os snakke om rygning måske. Hvis der er nogen, der synes, at du er nederen, fordi du siger fra til at ryge, så fuck dem. Og jeg ved godt, at det er mega svært at sige fuck dem og fuck det. Men seriøst, fuck dem, fordi hvis det ikke er ok med dig, og hvis du ikke er ok med det, så er det ikke ok. Og det tror jeg bare er sådan en virkelig vigtig ting, jeg godt vil have jer til at lære at tænke, det er fuck det, og at du er vigtig. Du er vigtig for dig selv, og det er overhovedet ikke egoistisk at tænke på sig selv. Så er der også det her med, at man ikke føler sig god nok, når folk vælger en fra. Den her er virkelig svær. Det eneste, jeg kan sige, det er bare, jeg forstår godt den tanke. Jeg forstår det godt, og jeg kan sagtens huske det der, når der blev holdt arrangementer i klassen, eller whatever, somewhere, og man ikke blev inviteret. Det er da pisse øv at blive valgt fra, og især når man ikke lige får at vide, hvorfor. Jeg kan sagtens sidde og sige til jer, fuck det, og det skal du ikke tænke på, hvis du ikke bliver inviteret, så bare sige, whatever, og jeg har det nice, og sådan noget. Fordi det kan man ikke bare lige gøre, når man står i situationen. Og det er også derfor, jeg vil sige til jer, at nogle gange, så tror jeg bare, at vi har en tendens til virkelig at fokusere på den ene dårlige ting. Og det her er noget, min mor har lært mig, fordi at jeg selv har været rigtig dårlig til det. At lad os sige, at jeg har haft en pissegod uge, der bliver holdt en fest fredag, og jeg bliver ikke inviteret. Så er det den ene ting, jeg fokuserer på, som ødelægger hele min uge. Og sådan skal det ikke være. Min mor, hun lærer mig noget fucking nice. Og det er, at du skal forestille dig en skov med mega mange træer, lækre, smukke, blomstrende, smukke træer. Og der er det her ene visne træ, som du lige nu står og fokuserer på og kigger på. Men der er også alle de der andre træer. Det her værktøj bruger jeg så meget, hvis jeg bliver fanget i en eller anden negativ tanke. Og det vil jeg bare gerne dele med jer, fordi at der er mange af os, der ikke har en at dele de her tanke med. Der er mange, nu har jeg en virkelig, virkelig fantastisk mor, som jeg deler mine tanker med. Men der er måske nogle af jer, der enten ikke har en mor, eller bare ikke har en mor, der du snakker godt med, eller en far, eller bror, søster, veninde, ven, whatever. Nogle gange så kan vi være meget alene omkring de her tanker. Og det er derfor, jeg sidder her for at sige, jeg forstår dig godt, og jeg har også de her tanker, og jeg har haft dem. Men det er okay, og det er okay, at vi som mennesker ikke føler os gode nok nogle gange. Men vi skal bare huske på, at det er os selv, der planter den tanke i hovedet. Det er oftest ikke nogen, der står og siger til dig, at du ikke er god nok. Og du er fandme god nok. Og det kan jeg love dig for. Du er god nok, når du bliver valgt fra. Og du er god nok, når du er alene. Du er også god nok, når du siger fra til ting, du ikke har lyst til. Og du er også god nok, når du prøver at ikke fuldende det. Altså, det er helt okay at ikke komme i mål med ting. Det er helt okay at føle sig alene.
du er bare god nok. Og jeg ved ikke rigtig, hvor jeg ville hen med den her video, og det var meget sådan en, jeg lå i min seng og er mega syg og har fucking hovedpine. Men det her har bare været noget, jeg så gerne har ville kaste lys på i noget tid. Og det kan være rigtig svært at sige til sig selv, at du er god nok. Og det kan være rigtig svært, hvis man ikke har en veninde, der siger det, eller en mor eller noget. Så derfor sidder jeg og siger noget til dig, du er god nok. Og trust me, du skal nok blive fucking sej og stærk og modig. Og jeg kender jo ikke jer personligt derude. Jeg synes, I er så smukke. Og jeg synes, det er så dejligt, at der er så meget kærlighed på den her kanal. Det er virkelig sjældent, der er hate herinde. Så jeg tror også bare, at den her video er en blanding af, at jeg vil sige tak, fordi I er så positive og smukke og har skønne tanker og kan hjælpe hinanden, og at I er gode nok. Jeg håber, at I kunne lide den her lidt mere, hvad kan man sige, nøgne version af mig, og at I kunne lide mine tanker, og lad mig endelig vide, om der er nogle emner, I godt vil have, jeg tager op. Og så vil jeg bare sige, at jeg elsker jer, og indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Hej.